I skal lige, vi er i gang med fægtefinalen her i Hellerup Fægteklub, og vi vil gerne præsentere de to finalister. Og Thea, er du mand, der præsenterer? Ja, men vi skal lige Isabella til at være klar. Er du klar, Isabella? Ja. Første mand på banen er Elisabeth. Finalist er Karoline Skipper. Vi vil gerne vi rapporterer live direkte fra kampen her fra Hellerup. Vi vil gerne have finalisterne til at stille sig i sine positioner. Hej hej. Thea. Skal vi lige forår? Jeg tvinger dig til at sige. Det kan du ikke. Smid dig der resultat. Ikke særligt. Ja, Elisabeth og Karoline. Elisabeth. Alex. Elisabeth skal tage lidt initiativ, fordi det her til jer. Flot point fra Elisabeth, der kommer stærkt tilbage. Alex. Kom så, Elisabeth. Vi siger